Rein. Rein. Og er det regn? Mere støvregn, men regn. Det er støvregn, men det er stadig regn. Bilerne er i hvert fald våde. Vi starter videoen et helt nyt sted i dag. Det her, har vi ikke startet en video før. Aldrig nogensinde. Men som I kan se her, så har vi altså BMW'en og Nissan til at holde herhjemme. Og det er fordi, jeg har sovet hjemme med Kasper i nat. Ja. Det er så ærgerligt, at kameraet simpelthen ikke opfanger den farve her. Det gør den bare overhovedet ikke. Den er fucking fed. Det er helt sindssygt. Ja, jamen det ser så godt ud. Prøv at se, der bor to på den der. Kan man se det på kameraet? Åh ja, fuck det ser godt ud. Jeg tror ikke kameraet opfanger det. Ikke ligesom i virkeligheden i hvert fald. Det ser eddermame godt ud. Det, man kan bare se, det bare ligger sig som sådan nogle perler på, det ser vildt godt på lakken. Det ser mega godt ud. Kasper, i dag der skal vi altså ud. Hvor var det henne? I Silkeborg? Ja, vi skal ned til Silkeborg hernede til bilernes hus. Og... fordi Silkeborg er jo bilernes by. Og mig og Kasper er egentlig gået og snakket om noget tid, at vi ville ud og kigge på nogle forskellige bilforhandlere her i Silkeborg, fordi at det er jo bare bilernes by. Der er rigtig mange fede biler, og Kasper han har snakket lidt om, at der er en bilforhandler, som har rigtig mange fede biler holdende. Og dem skal vi altså ud og kigge på i dag. Yes. Vi skal lige finde ud af, hvilken bil vi skal tage her i dag. Skal vi tage BMW'en, eller skal vi tage Nissan herover? Hvad siger du, Kasper? Nissan? Vi tager Nissan. Skal vi det? Ja, lad os gøre det. Hvorfor er der taget BMW'en og alle derude? Det ved jeg ikke. Det er fordi, vi kører BMW'en, eller hvad? Altså, når vi står med to Lamborghini'er her, så kører vi i dem hver. Ja, ja. Så får du også et kamera, så kan vi filme hinanden. Ja. Det må være det, vi satser på, vi skal på et tidspunkt. Så det er her, vi skal ind. De står deroppe alle sammen. Ej, Nissan. Hvor kigger vi? Nå, Nissan. Der står Nissan der. Det er flere forskellige forhandlere. Ja, de står her hen langs, men hele toppen der og hele vejen hen, der står bare fede biler. Okay. Jamen, så holder der også, og derinde der er også de sygeste Audi'er inde. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Nej, før det. Jeg elsker biler. Ja, det, det gør vi alle sammen her, ikke? Porsche, Ferrari, RS6. Hold også en anden sjovt derinde. Der holder en Maserati derovre. Der kommer flere Porsche'er. Der holdt også en, hvad var det, der holdt dernede? Holdt en Ford Mustang dernede. Ja, Mustang, ja. Det er altså en fin Ferrari, det deroppe. Ja. Jamen, det ser ud til, der er en del at kigge på her for os. Så skal vi ikke... skal vi ikke starte her? Jo. Med at prøve at gå ind og se, hvad der er af fede ting. Lad os det. Yeah. Skal vi lige have coronamaskerne på her? Og så åbner de op. Igennem det hele dernede. Kasper, overvej lige. Og der holder sådan en Audi A8 derovre. Mm. Og en Porsche. Og en Porsche. Overvej lige, at man havde et hus, der var designet sådan her. Og det vil jeg gerne. Prøv lige at overveje det, altså bare have biler holdende sådan her. Hvis man havde et hus, der var designet sådan her. Ikke? Også bare have bilerne holdende sådan. Det er fandme fedt. Der holder også en M4 der. Ja, fuck, den er lækker. Det er ikke engang galt, 4.000 nu. Nej. Der skal lige sådan en. Og de lyder bare voldgodt, de her M4'er her. Hold kæft, mand. Det æder med min lækker kabine. Mm. Jeg elsker røven på dem. Men pigerne har det ud. De kan bare ikke, helt vildt. Og så har vi en Audi A8. Altså, det håber jeg æder med, at vi får på kanalen en gang. Ja, jeg håber altså virkelig, at vi får sådan en Audi A8 her på kanalen en dag. Værsgo. Det fortjener BF Lifestyle, altså. Hvis nu vi solgte Lamborghini'en, så havde I stadig ikke nogen penge, så kunne jeg købe den her. Ja. Så kunne vi også sætte et par fede fælde på den eller noget. Ja, der var i hvert fald råd til et par meget dyre fede fælde, hvis det var. Sådan en Audi A8 her, det kan altså også et eller andet. Det er altså virkelig, virkelig en flot bil. Helt vildt. Det kan være, man skal også have en som daily driver engang. Du vil gerne have sådan en? Jeg vil godt nøjes med den. Jeg ved ikke, der er bare en eller anden Porsche, det har bare du sat sig. Du kunne godt nøjes med sådan en. Jeg tænker, at den dag BF Lifestyle bliver så stor, at BF Lifestyle kan give dig sådan en firmabil her, så gør vi det. Altså, så vil jeg i hvert fald have en Porsche. Jeg ved ikke, der, Porsche det har bare sat sig et eller andet sted herinde, okay, efter vi er ude at køre. Og så overvej lige, der i morges, hvor vi skal ud og vælge bil, ikke? Overvej lige, vi kommer ud. Altså, det der, det er jo realistisk inden for nærmeste fremtid. Det er det. Det der. Ja, det er det. Så overvej, vi kommer ud, og så har du den der som firmabil, og jeg har den der som firmabil. Så tager vi begge to. Det kan være, at vi skal op og høre, om vi kan få en god pris på dem. Ja, det er realistisk, de to der. Nej, det er det ikke. Lige de to, der står der. Det er ikke urealistisk.
Det er muligt inden for nærmeste fremtid. Det er det. Ja. Køb merch og så videre, simpelthen støt kanalen her. Yes. Så kommer vi også til at opgradere til sådan noget. Yes. Så har vi lige noget herovre, Kasper. Sådan noget her. Sådan noget kunne jeg faktisk helt ærligt godt tænke mig som familiebil, eller som en, du ved, sådan en helt neutral kasse, jeg kunne ligge og køre rundt i hverdagen. Så folk egentlig ikke kunne spotte mig. Ja. Fordi alle de biler, jeg har nu, der bliver man set hele tiden. Den er altså fed, sådan en SUV her. Audis kabine, det er bare sindssygt. Ja, altså jeg må godt nok sige, sådan en kabine her. Og alle de her diamantsyninger og sådan noget, det ser så godt ud. Der er ikke nogen kabiner i nogen biler, der kan løbe op til Audis kabiner. Nej, altså Audi... Audi, de kan bare et. Ja, det kan de. Kabinerne i Audi, det er bare... Ja, de er stukket afsted i forhold til de andre. Hvis jeg selv skal betale ultimative inden for rækkevidde drømmebil. RS6. De lyder også bare fucking vanvittige, altså. Lyden af dem er så vild. Virkelig en trackday-bil, altså en racerbil i forklæden. Ja. Den er sindssyg, sådan en der. Og den er så aggressiv at se på, ikke? Så se, hvordan skærmen her, den... Ja. Hvor bred skærmen, den simpelthen kører ud. Den har nogle sindssyge former her, forfra. Og så kabinen. Det er igen Audi, ikke? Ja. Men prøv at tjekke kabinen i den. Me like, me want. Der vil man gerne sidde. Ja. Så har vi en Porsche her også. 911. Jeg synes også, deres kabiner, de er vildt flotte. Ja, på, her. Det har du faktisk... jeg er fuldstændig enig. Porsches... Ja. Og det er faktisk en rigtig fed følelse at sidde bag rattet i en Porsche. Ja. Når du sidder inde i kabinen. Den der. Ja, det er den. Det er sjovt, fordi jeg har egentlig aldrig været så meget til Porsche, men efter vi var ude og køre i nogle og sådan noget, så er jeg faktisk blevet mere forelsket i den. Op ad trappen. Jeg tror, der er lidt sjov heroppe. Jamen, lad os da gå op ad trappen. Altså, jeg kan jo allerede se noget herfra, Kasper. Holy... Måle. Spørgsmålet er, om man går derind. Ja, det ved jeg så ikke. Men det rum her, det ser rimelig lækker ud. Prøv lige at tjekke der. Der er styr på sjælet derinde. Damn, fuck, det ser godt ud. Jeg ved ikke, om vi må gå derind. Det ved jeg heller ikke. Så skal man have hørt. Prøv lige at se det bord derovre. Jeg tror ikke, det er noget, der sidder. Fuck, det ser crazy ud. Det er seriøst man cave. Det var sådan noget, man skulle have derhjemme, ikke? Bare lige så et rum der. Det kunne eddermame være fed. Den er altså også flot. Det er faktisk nogle mega fede fælge. Nej, den er fed. Den så er vi altså gerne ud og køre i. Den er sgu flot. Porsche. Den er fed. Audi A8. Jeg har aldrig helt været vild med Audi A8'eren med, som spider. Må jeg nok indrømme. Jeg kan godt lide den her. Kan du det? Og så de her bromser der. Det er meget cool. Og ja, det ser sgu da specielt ud. Ja. Det ser ret hernede. Det er meget cool. Men jeg ved ikke, altså... Jeg har aldrig rigtig brudt mig om Audi A8'eren som spider. Altså ikke, at det ikke er en flot bil, for det er det. Er det en V10'er, det her, eller hvad? Det er en 4,2 liters. Og så er det en V8'er, eller hvad? Ja, det er ikke en V8'er, så. Altså, det er jo en fed bil. Ja, jeg vil bare hellere have en Audi A8 med fast tag. Ja. Det må jeg nok indrømme. Lidt ligesom Lamborghini'en. Den er fed som spider, men den er altså bare federe med fast tag. Det er den altså bare. Det kan man bare ikke komme ud af. Den er flot. Jeg fylder 25 næste gang. Det er en stor fødselsdag. Åh, ja. Så du tænker, at... du tænker, at simpelthen BF Lifestyle lige skal give dig en rigtig god 25 års fødselsdagsgave. Nej, men bare altså et lån. Det er fint nok. Bare lån. Hvis I synes, at BF Lifestyle de skal lave en eller anden fed YouTube-video, hvor vi overrasker Kasper med en sindssyg fødselsdagsgave på hans 25 års fødselsdag, så husk lige at like videoen her. Subscribe til kanalen. Det kunne være sjovt. Den er fin. Ja. Den bedre sød bil. Den gik vi bare lige forbi. Ja, den er sød. Har du? Ja, i hvid. Har du haft sådan en? Ja, i hvid. Jeg har faktisk fændt billeder af den. Fuck, hvor griner den. Jeg holdt den inde i min garage dengang. What? Jeg har haft den sådan en har jeg da haft. What? Det vidste jeg ikke. Jo. Ej, hvor griner den. Fed kabine, mand. Den er eddermame bevaret, den er. Det er en sød lille bil. Ja, det er det sgu. Så har vi Maserati. Maserati. Porsche. Okay, den røv her, den er ret fed. Ja. Det er lidt mæld.
Jaguar er jo lidt bedstefar, ikke? Så ret til, at de har den det der, lyd. Ja, fuldstændig enig. Det er sådan lidt den der ældre, men, ældre, altså du ved, en rig bedstemor bedstfar, der kommer sådan en. Men de kan finde ud af at lave lyd. Maserati, lyden er, de har de vildeste lyde. Lyden er Maserati. Gammel Mercedes. Ja, den er godt nok, den er godt nok flot. Altså nu har jeg aldrig nogensinde, jeg har aldrig nogensinde været til sådan noget. Og jeg tror aldrig nogensinde, uanset hvor mange penge jeg fik, så ville jeg aldrig nogensinde eje sådan noget. Men jeg synes, det er rigtig fedt, når der er folk, der gør det. Men der er jeg så modsat. Jeg vil ikke køre i det, men jeg vil gerne have det at kigge på det, for jeg synes, det er sindssygt smukke biler. Det er det også. Og de bliver flere penge værd. Det er en investering. Det er en god investering. Det er det. Og man kan også sige, skulle man i drive-in-bio, så tror jeg, det kunne være rigtig fedt at tage kæresten med ud i sådan en her. Til man sidder ret tæt her også. Og bag der er bænksæde, som man... Tror altså, man det er jo oplagt til drive-in-bio. Jeg tror, man ligger godt heromme. Så skal vi altså over kigge på noget American Muscle. Ford Mustang. Ford. En Ford Mustang. Det er en rigtig amerikansk hest, det der. Den er lidt. Men den er jo den også lavet. Ja, men den er faktisk også lavet som en 4-cylinder, sådan en her. Men det er ikke den der. Ah, nej. Men du kan få den her med en 4-cylinder motor. Hvad synes du egentlig om det? Jeg havde det. Ja, fordi altså en amerikansk bil, det er jo slagvolumen. Det er rå power. Det kan man jo ikke helt sige, når man prøver en 4-cylinder motor i en Mustang. Hmm. Men til gengæld så har jeg hørt, at de kører rigtig godt, og de lyder også godt, selvom det er sådan 4-cylinder. Det er ikke, fordi de er langsomme, de har ret. De har vist 400 hester. De er ret hurtige, ja. De er ret hurtige. Der mangler bare det der V8-brøn der. Lige præcis. Men det er en flot bil. Fronten er den nyeste. Altså, den er vild. Den er super, super flot. Det var første sted, Kjartor. Jo. Lad os hoppe i Nissan, og så se, om vi kan finde nogle flere. Som vi sagde tidligere, så er Silkeborg altså bilernes by, og det er der altså en grund til. Vi kommer kørende, og så lige pludselig så får vi altså øje på en Ferrari Testarossa. På danske plader. Hele Silkeborg. Det er jo sindssygt. Der går ikke en dag her. Nu bor jeg jo her i Silkeborg. Der går ikke en dag, hvor du ikke spotter 10 biler af en eller anden slags. Det er så vildt. Altså en Ferrari Testarossa, Kasper, det er jo for vanvittigt. Og prøv lige at se, den er på danske plader i november. Hvad fanden sker der for det? Det er jo crazy. Altså, hvad fanden kører en Ferrari Testarossa i november? Jeg synes, det er fedt. Det er jo sindssygt. Hold kæft. Et beast. Og hvis man ved, hvad sådan noget her er, så ved man også bare, hvor mange penge, der står her, ikke? Det er jo fuldstændig hjernedødt, det her. Nyd bilen, folkens. Jasper, prøv lige at komme. Prøv lige seriøst at se på de her piver heromme. De stikker bare, jeg ved ikke hvor langt ud, mand. Den er bredere end jeg er lang. Eddermame bred. Den er bredere end du kan favne om i hvert fald. Det ser eddermame vildt ud. Jeg skal have et par billeder. Så går der Instagram i Kasper igen. Kasper, han er altså bare blevet den her Instagrammer her. Det er din skyld. Det er min skyld. Kaspers Instagram, der står også lige her på skærmen, så gå lige ind og følg ham derinde, så vi lige kan få ham op på lidt færre følgere, end han altså allerede har. Han lægger altså nogle ret fede billeder ud. Også lidt meget behind the scenes her for BF Lifestyle af, så gå ind og følg ham. Er det også bare lige sådan, en minuber, hvis vi vinder i lotto? Altså, det skal være for at have dem til at stå, så ja, det her, det er... Ja, for fanden, hold kæft, de bliver penge værd, dem her. Mere end de allerede er, jo. Den er sygt fed. Den er fed. Hvis man har sådan en her, og en Lamborghini Countach, og altså... Ah, for helvede, Countachen. De her biler her, det er bare... Der er et eller andet ved dem, der bare... Det er bare den klassiske. Altså, du ved, de helt gamle, der de er klassikere. Det er mega cool. Det kan bare et eller andet. Det kan det virkelig. Kasper, det her, det er min helt store drøm. I den rigtige farve, altså lige præcis den her Aventador, det er min helt store drøm at komme til at eje den. Min ultimative drøm. Den står altså lige her.
Og jeg krydser fingre for alt i verden, at jeg en eller anden dag kan komme til at eje sådan Aventador her. Det er den helt store drøm for mig. Det skal nok komme en dag. Sagde du det? Hvis man vil det nok. Det er jo det. Og jeg vil det virkelig. Jeg håber så meget på en dag, at jeg kan have sådan en holdende derhjemme. Det er virkelig en ultimativ drøm. Så har vi altså en fucking sindssyg Michelago her. Den er vanvittig. Og det allervildeste er bare, at den... Den er jo ældre end Aventadoren. Men den... Jeg vil have den der. Jamen, ja, altså jeg kan faktisk godt følge dig, fordi at den er bare så meget mere... aggressiv. Ja, den er meget mere aggressiv på en eller anden måde. Og så har vi altså den her kæmpe vinge her om bag på os. Det ser fuldstændig sindssygt ud. Og kabinen i den er også voldelækker. Nu kan jeg lige rigtig komme om og filme det, men kabinen i den er sindssygt fed. Sindssygt fed. Vi har altså lige været inde og kigge herinde, og der holder så mange fede biler. Der holder Aston Martin, der hedder König, der holder Koenigsegg, der hedder Zenvo, der holder Bugatti, ja, ligesom Stratman her. Der holder et par McLaren. Ja, men der holder så meget derinde jo. Det er jo helt vildt. Vi kan altså ikke lige gå ind og filme og snakke ind med bilerne, fordi der er musik derinde, så jeg bliver altså demonetized, det vidste jeg, at vi går derind. Men I skal selvfølgelig ikke snydes for at se de biler her. Så bilerne, dem får I at se om 3, 2, 1. Det der, Kasper, det var for sindssygt. Det var vanvittigt. Det var seriøst man cave, vi lige har været inde og se der. Ja. Altså den der Koenigsegg der, fuck var den vild. Ja. Den var eddermame fed. Og så Bugattien, jeg har altid været sådan lidt, du ved, når man ser den på billeder og på videoer og sådan noget. Ah, den er sgu... Der er et eller andet, jeg ikke bryder mig om, men når du så ser den i virkeligheden, ikke? Den er bare... Den er voldfed. Ud af en anden verden på en eller anden måde. Ja, den er virkelig, virkelig fed. Det er virkelig en fed bil. Jeg vil ikke have noget imod at ligge rundt i sådan noget. Nej, jeg vil også gerne tage imod den, hvis og, så er Aventador. Det er jo bare min drøm at komme til at eje sådan en. Men det er jo fuldstændig urealistisk at stå inde i en butik i Danmark, og så der holder sådan nogle biler der. Jamen, jeg kan slet ikke forstå, hvordan der kan være et marked for sådan nogle biler i Danmark. Nej, det... Men der er jo nogen, der har penge til at købe det, ellers er det der jo ikke. Nej, vi vil eddermame ønske os, der bare havde... Altså, ved, bare kunne vi køre ind og bare købe en bil derinde? Bare sige, vi kører landkortet. Ja, det ville være... Jamen, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, men det er... Det ville eddermame være vanvittigt. Hold kæft, hvor havde det været fedt, hvis vi kunne tage en bil dernede en dag, og ja, så køre ned og sige, nu skal vi ned og købe en bil dernede. Det kunne være sindssygt. Ja. Det kunne være drømmen. Det kunne det. En af drømmene. Ja, en af drømmene, ja. Ej, sindssygt. I hvert fald nogle rigtig, rigtig fede biler, og vi håber, at I også kunne lide dem, fordi at... Ja, hvem kan ikke lide det, hvis man godt kan lide biler, altså? Så er man fandme skør i hovedet. Ja, det er man fandme. Ikke, man tør nok, fordi man vil have sådan en, som holder derovre. Ja, det tænker jeg, så skal man have sådan en øko-racer der. Så kan vi altså hjem til Kasper igen. Og ja, jeg har lige pakket mine ting i bilen igen. Det har sgu været fedt. Ja. Det, man kan godt sige, at Silkeborg, det er...
Det er bilernes bil. Det er bilernes bil. Åh, oh, nu skal vi lige have kameraet vende over. Der er mange fede biler i Silkeborg, det må man sige. Jeg tager Nissan hjem af nu, og så skal jeg hjem og slappe lidt af. Jeg synes eddermame, at jeg er færdig efter de dage her, Kasper. Der har været fuld smæk på. Jeg skal også ind og have en halv time på et. Det kan Kasper godt forstå. Vi ses, mate. Det gør vi. Jeg slutter dagens video af her. Jeg håber, I nyder at se med. Set alle de her super lækre biler. Og så ses vi altså bare til meget mere i fremtiden. Hey.